hvad? Hvad sker? Så jeg har beviser på det, jeg kan sagsøge dig på det her, det ved du godt, ikke? Kør! Hvor er det nu, jeg parkerede min bil henne? Oh my god, den er helt henne i den her, det er det der røde parkeringshus. Nå. Hvordan fanden vidste han, jeg ringede? Hallo, har du tid til mig i dag, eller hvad? Jeg skulle faktisk nå her klokken 9. Men hvad laver du mig? Haha! Buda, hvis du ikke skulle noget, du har... Ej! Hvad fanden hvad laver du? Mig? Nej, der er ikke der må vi... Nå, det er dig. Du... Altså, hvad laver du? Kør bil. Skal du... Ja, okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, det lyder det. Er den ny, den her? Ja. Hold op, hva'? Jeg tænkte på, nu hvor du sådan bare bruger sådan dine penge sådan på sådan en dyre bil eller sådan noget, ikke? Jeg har lånt 1,2 millioner for den her. Nå, okay. Jeg skulle ellers til at spørge sådan, bare til at sige, så havde du måske ikke brug for 300.000, men det kan jeg godt høre, det har du nok. Ja, og vi skal lige nå til min girlfriend. Nå ja. Fordi at hun, jeg skal lige give nogle penge. Har du ikke lige lånt 1,2? Nu har jo, hun skal penge tilbage. Nå. Hvad har du lånt med hende? Ja. Hvad? Har I ikke fælles økonomi? Jeg skulle lige se hende hernede. Hun holder derinde måske? Nej. Ja. Stop! Du er mit gissel! Hej. Jeg har også taget dig, Misha. Jeg har bare nogle penge til dig. Har du det? Ej, det er bare dejligt. Dem bliver jeg glad for. Hvor mange har du? Jeg har 500.000 igen. Åh. Ja, du skal jo have... Altså, jeg har ikke råd til at give dem alle sammen med det samme, jo. Hold nu din kæft, din forbandede møjus. Du er kraftet med rødhåret møjsæk lige nu, altså. Okay. Jeg kan godt låne dig for, at jeg personligt trækker alle tænderne ud af munden på dig og stikker mig op i din numsehul. I er så søde sammen. Støt mig, men, nå. Er det ham, du snakkede om i den der bil? Hvad? Er du mig utro? Nej, du kender ham godt. Du det er mig cykelmanden. Din tidligere. Nej, vent. Din tidligere partner. Nej. Nå ja, Jens han voldtog mig i bilen. Ham. Nej, det har jeg ikke gjort. Og så kører du rundt med ham. Ej, det kan man overhovedet ikke forstå, fordi det bare overhovedet... Hvad kan du huske mig? Jeg troede, jeg var den eneste. Holder I stadig i biler? Nej, nu skal du høre her. Jeg er den eneste, der må bolden bare tage min bil, okay? Hvis det. Okay. Sådan er det bare. Ja, det kan vi godt aftale. Så mange lige 5, 6, 7, 8, 300.000. Ja, jeg ved det godt, men... 300.000, nå. Ja, hvis jeg. Nå, ikke noget, låner han 10. Det er bare, fordi han ikke har råd til at købe den der bil selv. Nå, så han har taget lån. Så må han jo spørge sin advokat om hjælp. Hvad? Er du advokat? Advokat, jeg er lige science-advokat. Jeg havde bare lige den tag i går, hvor det var, vi fik. Fordi jamen, jeg er sej. Jeg bestod min advokatprøve på første hug, og så vandt jeg min allerførste sag. Ja. Jeg venter bare i bilen, Bertram. Kan jeg min chef? Hold op, hun snakker meget, mand. Hvad sker der? Bertram, kom nu. Så kan jeg køre en tur i stedet for. Nej, for stille. Jo, nej, jeg vil. Skal du ikke lige give en farvelkys? Åh. Gud, tjek, om hun er okay. Jeg rammer sgu da ikke dine fødder, din idiot. Bertram, gå ud og kig, om hun er okay. Nå, okay. Kører jeg den bare? Nå, det er rigtigt. Jeg har ikke noget lockpick. Hop bare tilbage. Hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Hvor? Ja. Helvede. Hvad? Hvad? Hej, chef. Åh, du har arbejde. Jamen, jeg er nemlig ikke med. Men det er nok mandags ret nu, Nackes. Jeg sikkert ikke huske, idiot. Så, jeg er meget populær mand lige nu. Det er... Fordi det er tid til noget, som jeg skulle have været med til. Hvad skulle du have været med til? Men jeg har nemlig... Det kan jeg ikke fortælle mig. Hvorfor fortæller du mig så, du skulle have været... Altså, hvorfor ikke? Bare for at få dig til at få det dårligt med, at du har taget min tid. Det gør jeg ikke. Jeg synes bare, det er irriterende, at du ikke fortæller mig det. Fortæller dig hvad? Ja, det du skal, som du så ikke skal. Jeg har bare lige lagt mærke til, hvor mange af de her slags biler, jeg har. Jo. Hvor mange forskellige, jeg har. Jo. Jeg har mange racerbiler. Ja, det er det, jeg siger. Når skal du ud at race? Nej, jeg må ikke være med. Jeg skal ikke ud at race. Jo, må ikke lige være med. Nej. Skal jeg race? I din bil? Så vil du være min coach. Det kan du fandme godt glemme. Hvorfor? Du vil være fuldstændig psykopat, jo. Hvad? Har du nogensinde set mig køre bil? Vi kan godt køre ned hen i din bil. Ja, det kan vi godt. Kører vi bare i din bil i stedet for, men du er uduelig til at køre bil. I racet? Hvad? Den kan jo ikke følge med, kan den? Du skal ikke køre noget race. Hvorfor? Vi kan køre vores eget race. Ja, fedt. Det er jo ikke fedt. Nej, vi kører race om min gæld. Vil du gerne det? Altså, du skylder mig 600.000, hvis du taber. Og hvad for en bil kommer du til at køre i? Min Sultan RS eller Classic eller sådan noget. Hvad er det for en? Jeg kan lige vise dig den. Er den hurtig? Nej, Jens, ikke specielt. Ja, okay. Det, vi ser lige. Ej! Okay, vi tager lige en... Okay, prøv lige komme. Okay, prøv... Ej! Okay. Hvad så? Okay, på tre kører vi. 1, 2, 3... Hvad?
at det der med at race min gæld, det kan du bare glemme. Det. Nå, okay. Jeg har ikke noget, der er langsommere end det her. Jamen, ej, kan vi ikke lige race? Kan ikke lige være med? Så jamen, kan du kan ikke få lov til at køre. Der kommer vi gerne til! Hold og hun er advokat. Ja, det er din kæreste. Det er den, jeg boller med. Ja, Bertram, det behøver du ikke at informere. Altså, hvad laver hun? Jeg ved det ikke. Hun har aldrig nogensinde kunne finde ud af at køre bil. Hold kæft, hvor hun er elendig. Jeg kører lige over og giver hende et skub. Nej, hun er fri. Bertram, hun er fri. Nå, okay. Hvad er det, jeg kigger på? Altså, hvad er det, jeg kigger på? Ja, okay. Ej, jeg slap af. Okay. De er så søde sammen. Ej, hvad? Hvad kører du ind i mig for? Der er en sving! Melendig til at køre bil. Jamen det er jo også den her bil, jeg kører i jo. Prøv nu, hvorfor må jeg ikke være med til et race? Jeg skal ikke ud og køre noget race. Nej, lige præcis, det skal jeg. Hvad skal du ud og race med? Det ved jeg ikke. Jeg troede du... Er der sådan en opslagstavle, man skal ryse op på, eller? Nå, det ser ud som om jeg kommer først ind til parkeringshuset, hva? Nå, okay, så. Måske ikke. Nå, altså, hvad skal vi? Jamen, jeg skulle ud og race, og så skulle du sådan køre sammen med mig. Okay, så er jeg co-pilot. Ja. Så vi skal hente en af dine biler. Okay. Hvad? Okay. Hvad sker? Altså, prøv nu at få styr på din kæreste. Jeg vidste ikke, hun var her. Træbi! Altså, hvis... Igen, hvordan er du blevet advokat? Du holder bare midt ude i krydset. Hvad er det, du laver? Hvad er det, du laver? Altså, jeg har beviser på det. Jeg kan sagsøge dig for det her. Det ved du godt, ikke? Kør! Der er advokat-check! Det er din kæreste. Ej, min dør! Nå, vi skal lige hente en af dine biler. Bertram, luk lige min dør. Ja. Bertram, luk lige min dør. Nå, okay. Ja, den ligger over. Og er Sultan Classic eller Sultan RS? Den hurtigste. Ja, problemet er alt efter, hvilken race du skal køre. Det er jo ligegyldigt. Nej, det skal bare gå hurtigt. Er du dum eller hvad? Altså, banen 900 er... Kom nu bare med den hurtigste. Nej! Ej, Kør! Du er tæt på! Kør! Din kæreste er psykopat! Ja. Ej, jeg kan ikke nå dig. Okay, hun kan ikke finde at køre bil. Ej, det er uhyggeligt. Jeg kan bare høre hendes horn komme tættere og tættere på. Au! Hvor langt op er der lige? Hvad er her nu? Nej! Kom ind herop. Hvordan kan jeg gemme mig i den her bil? Den finder os aldrig. Kør hen og hold over på hoppet. Jeg tror ikke, hun ved hoppet af dig. Hvor kommer hun først op nu? Jeg tror ikke, hun kan se os. Prøv at se, man kan bare se, hvor forbidet hun er. Nå, lad os lige give hende et skub. Tag hoppet. Vi giver hende et skub. Skal du ud over? Ja, skal du ud over? Hold din dør, undskyld. Hold din kølerhjelm, undskyld. Min bil! Det er okay. Nej. Min bil! Hans bil! Ej. Hans bil ryger! Hvad laver du? Tag flyvåbet nu! Psykosekælling! Kør! Du har ikke så slet den. Ned på den lade. Ej, Jens, jeg får en nervøs mave. Hvad fanden er det? Ej, din kæreste efter os. Hvad fanden er en nervøs mave? Du er da ulækkert. Hørte du det ikke? Nej, hvad? Jeg slog en kæmpe skid. Ej, for helvede. Skal vi ned til dit værksted? Jeg har ikke noget værksted. Nej, der hvor du arbejder, sgu da. Det er altså en anden ende af byen. Hvad snakker du om? Luxury auto er en anden ende af byen. Nej, det er sgu da nede ved havnen. Ej, det er ikke din idiot. Nå, ja, sgu da. Jeg glemmer hele tiden, du har skiftet arbejde, og jeg bytter hele tiden rundt på det. Jamen, hvornår er der et race, siger du, som jeg skal være med til? Jens, jeg kender ikke noget til nogen race. Jo, hvad mener du? Du har selv lige indrømt det. Så du den redning? Så du hvad? Meningen? Så du det der? Ja. Prøv at se, hvor vild jeg er. Jens, jeg har bare indrømmet, at jeg er bilentusiast. Nej, du har indrømt, at du sådan tager til race og sådan noget, og du kører racebiler, fordi du tager til race. Ja, så jeg skal til Race Wars. Det der, det er der den 18. Det er sådan noget, alle må være med til. Det er fucking sjovt. Hvor fanden er den der garagebrede? Det er bag i, yes, din idiot. Bag os. Til venstre. Åh, kæft, hvor er der... Du er idiot, jo! Hvad er der? Hvor... Nå, der. Er der lukket? Ja. Hvad? Hvor er der så et henne? Jamen, vi kan tage herop. De bare... Altså, de tager fucking 3.500 for en reparation. Det er helt fucked up. Altså, jeg tror, du skal være heldig, hvis de tager 3.500 for den her. Venice, han gør det sgu da til 4.000 meget hurtigt, og så slipper jeg for at høre på de der idioter. Åh, ja, okay. Nu skal jeg nu vide, hvordan jeg har lavet alle mine penge igennem hele mit liv. Okay? Okay. Jeg synes, du er blevet lidt langsom. Ja, der var lige kort mere. Det var bare fordi, det var hårdt. Nå, det er fordi, jeg kan også snart kaste nogle flere spils. Jeg skal bare have noget mere mana. Hvad snakker du om?
Det er fordi, jeg har sådan en, et specialattack, der hedder high jump. Stop, politiet. Nej, nej. Hvad vil de gøre? De kan ikke gøre noget. Jeg mener jo, de kører med blink på at stoppe op for en bil og køre stille og roligt. Hvis de havde gjort noget, så skal vi bare sige til dem, bro, du må ikke holde ind til siden uden nogen grund. Det står i the code of... Jamen, der er jo en grund på at kigge vores bil. Ja, hvad så? Ja, okay. Nå, fortæl, jeg vil vide, hvordan man tjener penge. Okay, skal lige gå ud af bilen så. Jeg skal lige køre. Men hvad? Hvorfor skal du køre? Hvad? Kæft? Hvorfor? Hvad? Jeg blev rigtig mange penge værd lige pludselig, eller fik rigtig mange penge, fordi jeg brugte mit hoved. Utroligt nok. Det gør jeg da også. Arh. Det gør jeg da. Ja, det gør du. Det jeg har gjort, det er, at jeg for eksempel... Nej! Kører bil. Og hvad hedder det? Og jeg, så har jeg nogen, der er rigtig god til at gøre noget andet, og jeg har røvet afsindelig mange bank i mit liv. Okay, det er fint. Så røver jeg bare en bank. Du røver ikke bare en bank, for du skal igennem deres security-system. Jamen, det har jeg jo dig til at gøre, så. Problemet er, at jeg er jo nået dertil, at jeg er jo færdig med at gøre sådan nogle ting. Og den eneste måde, jeg lærte de ting på, det var ved at prøve og prøve og prøve og prøve. Og for at få muligheden for at kunne røve den her bank her, der var man jo ligesom nødt til at gøre det, at man var ude og skabte nogle materialer. De materialer, den får man jo ved at stjæle biler og scrap dem og stykke og køre skrald og alt muligt. Så har jeg solgt nogle joints, og så har jeg kørt sindssygt meget kokain. Hvorfor? Det der, Ahmed, det hedder han fandme ikke, fandme nu han hedder. Hvad fanden er Ahmed? Hvad laver du? Musti. Nå, Musti. Det er som der er Musti, hvor du sagde, I var oppe og prøve Palito. Nå, ja, det gik ikke særlig godt. Nej, det er rigtigt. Men hvad hedder... Oh shit. Altså, hvad er det, du laver? Ah, piskesmæld. Det var en 180'er. Piskesmæld. Hvad hedder det? Piskesmæld. Piskesmæld. Og jeg har jo gjort nogle grimme ting gennem mit liv. Altså, jeg har jo skudt flere mennesker og lavet livet på ekstremt mange mennesker, Jens. Det kan jeg da også bare gøre, så. Du kan ikke engang... Altså, du har fortalt mig, at du har snitchet Musti til politiet. Du kan ikke engang holde... Ja, fordi han gjorde det først. Han skider og kører det. Men altså, hvorfor har du aldrig fortalt mig det før? Du har bare sagt, at du kan bare lave joints. Fordi at du kommer jo aldrig til at finde dig tid til at gøre de her ting nu. Det gør jeg jo. Det gør du jo ikke. Okay, hvad er det, jeg har brugt så 100.000 minutter på? Hvad er det, jeg har brugt flere 100 minutter på hver eneste dag de sidste 3 måneder? På... Hold din kæft. Det er det fandme ikke at lave penge til mig. Jo, det er det. Du har bare givet mig den dårligste metode nogensinde. Jeg vil lige så godt arbejde som towtrucker, hvor der ikke sker en skid. Prøv, jeg kunne legit have røget 30 hus, og så havde jeg tjent mere, end hvad du nogensinde har haft af penge. Jeg har røget hus, men det er svært at røge hus, når jeg ikke har nogen lockpick. Og du havde ikke nogen lockpicks til mig i går. Nej, fordi jeg har serviceret alle dine lockpicks på et sølvfad til dig. Nej, du har ej. Jo, jeg har kraft. Jamen, det er fordi, du ikke viser mig, hvordan man laver dem selv. Så viser jeg dig det. Okay. Jeg kan lave en taser! Jeg kan lave... Hvordan laver jeg den der, der vilde ting? Jeg vil gerne lave et rundsavsbat. Det går du herover, Tamer. Hvem? Kom. Hvad skal jeg? Jeg har ikke gjort noget. Nej. Går du herover? Ja. Så her, der kan du... Snak med en gut. Altså, rimelig lukket ud. Gå lige slappe af en gang, ja. Ja, okay. Jeg prøvede. Gider du lade være med, altså... Jeg har luft i maven i dag, jeg har spist kripper. Ej, for helvede. Du skal ikke lukke til, Leo. Hey, Frank. Hvor fanden kan jeg skrive biler henne? Oh my god, han står bare og gemmer sig. Nå, okay, fint nok. Jo, men jeg har fundet det. Han står bare og gemmer sig, han er meget, meget gennemsigt. Bay 9F Cabrio... Altså... Men hvordan skal jeg skaffe bilen? Skal jeg så sidde og kortslutte den hver eneste gang? Problemet er, jeg har ikke nogen små pistoler. Hvad? Pistoler? Jeg tror, vi skulle skaffe biler. Ja, du er nødt til at stjæle bilen. Hvordan vil du stjæle bilen, end at true folk ud af dem? Nej, det ved jeg godt. Det kan jeg sagtens vise dig. Så går jeg bare hen til dem, så... Jeg troede, du stoppede. Jamen, så går jeg bare hen til folk, og så går jeg bare lige sådan her... kan du komme ud af den bil der? Ja, du snakker med Bertram. Du er faktisk køks fra Luxury Auto. Så har du bare et opkald midt i din samtale. Hej, snuskemus! Jo, men jeg har lyst til at spise dig i sengen. Jeg vil ikke kramme. Jeg vil rovede dig. Det gider jeg ikke at høre på det der. Nej, ikke numsen. Ja, jeg venter lige herinde. Spis dig ikke, snuskemus. Hold nu op med at hallo! Det er godt mulebjerg. Peberfrugt. Ja, peberfrugt. Er hun din lille peberfrugt? Nej, ikke rigtig min sukkermås. Ej, hvor den kæft. Vi ses, du må have det, som du ser ud. Som en fucking fed vand. Nå. Ja, okay. Nå, hvad så? Jamen, så nu skal... hvordan vil du have, jeg skal... Altså, kan jeg ikke... Jo, vi kom fra, at jeg skulle vise dig ud af på se. Så går jeg bare hen til dem og siger, har du pik ud af den der bil, eller så får du med flasken, men så går bare... Jeg synes, du skal gå ind og prøve det der. Det afprøver vi lige en gang, Jens. Det hele, det handler jo om fremgangsmåden, du ved. Du skal se skræmmende ud. Prøv at se her. Yeah. Forestil dig ham, der han er en bil, ikke? Så går lige sådan her ind. Ej, vent. Du har lige slået en mand ihjel.
Og så tog du det, mand. Og så tager jeg bare bilen, og så kører jeg bare væk. Og så sælger jeg skrotter af den. Er det ikke sejt? Hvordan vil du få nøgler? Ja, det går du bare hen og tager dem i lommerne, altså. Så går du bare hen sådan lige, så går lige hen sådan. Når ligger du der med dine bilnøgler? Swoop, swoop. Tager jeg dem bare der. Du vulder lort. Okay, så kom, okay. Skal jeg bevise det, eller hvad? Så kom ja, med en bil. Prøver. Kom med en bil. Jeg ringer til politiet og siger, du slog ham der ihjel. Nej, det han sover bare. Jamen, du siger bare til, når der er en bil, du vil stjæle. Jamen, så... Altså, hvornår skal jeg vise det? Jeg vil lige vise mig, hvordan du stjæler en bil. Pah, din kvinde, det bliver lidt der. Hvad så, snuske? Kan du lige... ud af bilen en gang, ikke? Og så... og så... Kom her. Giv mig din... Hey, vent, dine nøgler! Ej, stop med at løbe. Hvorfor må jeg ikke ramme hende? Ja... Ej, pas på! Så var du heldig, hva'? Ja. Så, og så bukker jeg mig bare lige ned, og så... Og så gør du hvad? Og så gør jeg bare lige sådan, og så... Jeg kan ikke finde hendes nøgler. Nej, de sidder nok i bilen. Nå, jamen, så når jeg så gør jeg det bare... Så gør jeg bare lige derhen. Ej, hvad sker der? Ej, min hæl! Du skal stå på benene, når du laver det her arbejde. Hvad siger du? Du skal stå på benene, når du laver det her. Skal jeg... Batram, du skal altså stå på benene, når du laver det her arbejde. Ej, din... Nå, ja, det er rigtigt. Det er lige igen. Jeg kommer nu. Ja. Yes, men du kan, nej, du kan bare sætte dig til rette, det er godt, du allerede ved, du skal det. Så finder jeg lige hurtigt nøglerne her. Hov, hun har vist tabt dem hernede til... ja, de ligger, de må vist have røget hernede, mens jeg hiver hende ud, så må hun lige have ramt nøglerne, og så var de røget ud af. Jo, jeg finder dem lige... Ej, hun har... hun har tabt meget hernede, så jeg skal lige finde dem. Ja, så skal jeg bare lige... Så nu... Hov, der var de satan nede med. Yes. Ja. Det er kraftedeme i orden, det der. Jeg håber stadig ikke at få nogen deal for den, selvom den er så smadret, men den er godt nok til det. For de bragede bare ind i den, mand. Den er helt krøllet om bagved. Hvad laver du? Så har jeg din bil, du. Værsgo. Så har jeg din... hvad er det der? Ej. Pas på, der er en hund også. What? Ej. God misser. Kommer en mere. Pas på. Sæt den i bilen og kom med mig. Okay. Din bil. Ja. Er du dum med et slag? Det her. Kan du ikke skrotte den lige her? Hold op. Det er så flot ud. Hvad laver du? Nå, er det her? Hvad hedder det? Bobby, han kommer nu. Ja, jeg kender ham altså ikke. Bare lige få dig selv til at føle dig en lille smule vigtig. Så kender man typen igen. Kender typen? Mhm. Hvad mener du? Der er dum og grim. Hvorfor er jeg dum, og hvorfor er jeg grim? Det jeg keder mig, hvad skal vi finde på at lave? Helt det ved jeg ikke, men jeg skal i hvert fald ikke kysse dig, efter jeg har hørt, hvad du laver med den mund. Det var ulækkert. Jeg sagde ikke endnu. Jamen altså, når du har vist mig, hvordan man scrapper det, så skal vi gøre, så vil jeg lave et eller andet. Hvad vil du lave? Hey, hvad med at ryge en bank? Nej, jeg har slet ikke materiale. Jeg har jo solgt alle mine materialer i går. Nå, ja, det har du jo. Du fortæller mig intet, altså. Hvad skulle jeg sige? Hej, jeg har solgt alle mine materialer. Hvad med, at vi kan... Jamen prøv... Det er også svært at lave noget, når det er, du skyder alting ned. Hvad har jeg nu? Hvad har jeg foreslået? Hvad har jeg ikke foreslået? Jeg har foreslået... Køre race? Nej, det kan vi ikke. Det er, fordi der er ingen andre. Der er ikke nogen race i byen lige nu. Vi kan røve en bank. Nej, det kan vi ikke, fordi jeg så noget med mine materialer i går. Vi kan... Det kan også godt være, at vi bare skulle slå os selv ihjel. Altså bare vi kunne selvmord. Altså, jeg gør det, hvis du gør det. Man plejer at sige ja, så Jens, din idiot. Nå, ja. Give me the keys, man. Nu er jeg. Are you guys really that stupid? I told you to look at it. Hvad? Skal vi sidde i bilen imens? Of course you should, man. Okay, så vent lige lidt. Giv mig nu lige løgnerne, Jens. Det er jo ikke mig, der har dem mere. Come on. Of course you give me the spirit. Kom nu. No. 3, 2, jamen. Kom nu. Lad nu være med at stå så tæt på hinanden. I er seriøs aber, baby. Jamen, okay, du gør. Oh my god. Virker det? Ja, Jens. Sæt det ind i bilen, så kigger du bare på ham, kammeraten derovre, så. Man, you man, stupid bilen. Dog. Okay. Jamen, jeg havde ikke regnet med, at... Forstår du, hvad jeg mener? Vi har lige et problem. Ej, det er problemet nu. Jamen siger du, han står ikke der, han står der. Så kør over til ham. Ja, okay, slap nu af. Ej, men for helvede. Ja, hvorfor skal du være så hård ved mig hele tiden? Han er seriøs. Hvor er du god? Yay. Sådan. Hvad fik du? Jeg sagde, scrap, elektrisk, scrap metal, plastik, glas. Lige hurtigt sæt dig ned på knæ, Jens. Ja, og det er uden noget pis. Ah. Jens, hvornår har jeg nogensinde gjort dig noget? Lyt nu bare til, hvad jeg siger, Basiemann. Og skal også sådan der, hvis det vil. Au. Jeg er simpelthen glisende. Hvad laver du? Hvad? Wait, let me see. No, cap. Hvad? Altså, gider du mig rode i mine lommer? Også lige en Bobby engang. Ja, okay. Prøv at lægge mærke til... Ja?
Bro, he's jeg mad skifter. Lucky, bro. Get this, jeg skifter. Like... Vi skal ud og se, om det der, det er noget fucking normalt. Har du nogen lockpicks? Me? No. Yeah. I told you, you called me also. I had none. No. Har du, eller har du ikke? No, I have none. En gang kan I bare spørge, hvad jeg har. Should I call somebody? Maybe know something. Ved du hvad, Jens? Vi skal ud og fatte nogle biler. Well, fordi det der, det er legit mad respect, big money, big business money time. Ja, det er holy shit. If you get 10 electric scrap every time, you're gonna be a millionaire by the end of the day, you know? Ja, det er du ude med. Men det bliver man også... Der kommer en ny liste om 1 minut. Nå. No. Hver time, Jens. You know, no. Maybe, Jens, go maybe scrap the Banshee over there, man. Try. Det gør ikke, jeg slår dig ihjel. Jeg ved ikke, om jeg har den på min liste. Nej, den er ikke rigtig på min liste. Jens doesn't know what happened. Hvad sker der? Ikke noget. Du skal ikke gøre det. Nej, men den er heller ikke på min liste. Jens, nu må vi jo se med den næste liste. Hvis du gerne vil tjene penge, så skal vi bare gøre det her lidt sammen og hygge os med det. Jamen, det kan vi jo godt gøre. Okay. Vil du med, Bobby? Er det okay for dig? Ja, ja. Then I should get my own gun, right? I can get my gun. Jeg tror ikke, vi vil gøre det med guns. Jeg tror bare, vi vil købe en lockpick, så bare bruge dem. Vi kan bare... Vi gør det bare med pistoler. Det var det. Jeg gør det sgu ikke med pistoler. Jamen, hvordan skal jeg så gøre det? Vi køber nogle lockpicks, din forpuglede ost. No, we are gonna use a lockpick. That's like, that's 6k for a lockpick, homie. Ja, og? Yeah, if you lose it, it's 6k. Okay, men vi mister den ikke, vel? Jens, I dare you to do a lockpick and don't fail it the first time. Ved du, hvem du snakker med? Yeah, Jens. Ja, yeah. Bro. Du snakker med lockpick-mesteren, ikke? Ja. I mean, sure. Hvem er også to? Ja, hvem er også to vagter, fandt du af det med det der elektrisk scrap-ting? Ja, det var mig og Bobby. What's the price of it? What's the price? Come on, electric scrap god, come on. Nej, det er først i slutningen af sætningen. Det er jo en lockpick-god. Hvad hedder det? Har du lockpick? Jeg ved det ikke. Tusind. Jeg ringer videre. Du var sådan noget. Så fucking ved jeg. Fucking knew it, man. Jens, you're a fucking scammer. Hvorfor er I alle sammen så aggressive? Jens, han har skyldt mig rigtig mange penge i meget, meget lang tid. Oh, really? Ja, det er 300.000 i... Ja, ja, ja. Du bare rundt og fortælle alle om min økonomi. Fedt. Fordi... Are you poor, Jen? Jeg er ikke billig. You need some eller work? Eller fattig hedder det. You wanna be a slave? Åh, jeg fik det galt i halsen. Ej. Det var en undskyld, Pat. I got him. Det er klamt. Hold of water har nogen. Nå, jamen så... Det var da godt, jeg lige fandt ud af det der. Jeg vil hen og tjekke den nye liste.